Tak for invitationen til jeres konference om undervisningsdifferentiering. Det er en stor ære at være her, og det er et svært tema, det her undervisningsdifferentiering. Al den stund, det første kursus for Danmarks Radio i undervisningsdifferentiering for lærer blev givet i 1975. Så der er mange år tilløb til, at det virker, og som I alle sammen ved, så virker det fortsat ikke helt. Det er et nobelt ideal. Det er egentlig en del af lovgivningen, og både af lovens ånd og bogstav, at man skal have en fair deal, når man er elev i et uddannelsessystem. Og fordi folk ikke fødes ens, men forskellige, så er retfærdighed i den forstand ensbetydende med, at man behandler folk forskelligt, også i undervisningssammenhænge. Man kan sige meget om den nye skolereform, men en ting, jeg glæder mig over, det er, at det med den nye skolereform i folkeskolen er blevet ulovligt at ødelægge børn. I hvert fald i den forstand, at de har ret til at trives nu. Og det at have ret til at trives er jo et udtryk for, at man politisk ønsker en fair deal for eleverne. Og som alle vil vide, så er det også nødvendigt i den forbindelse at tage hensyn til elevernes forskelligheder. Her er det selvfølgelig en stor udfordring, at det er meget lettere at måle standarder og sætte politiske dagsordner på standarder og klare forventninger til resultater, end sådan noget differentieret noget, som er lidt af det ene og lidt af det andet, og hvor man ikke helt kan vide, hvordan det vil gå på forhånd. Så den der med at differentiere pædagogikken har vanskelige vilkår. Og ikke desto mindre vil jeg argumentere for her til morgen, at det er det vigtigste succeskriterium overhovedet, at der kommer mangfoldighed i den standardiserede pædagogik, hvis man skal kunne trække vejret i den. Og de elever, som I kæmper med mest, er jo elever, som har en fortid i folkeskolen, som de ikke altid husker tilbage på med glæde. Og som de fleste af os vil ønske, man kunne have undgået de værste ramponeringer i forbindelse med. Det er så ikke sket, og vi kan også håbe, at vi kan gøre det bedre fremover. Jeg kommer selv fra et forskningsområde, som hedder pædagogisk psykologi, og som især har været inspireret af det, der hedder positiv psykologi de senere år, fordi positiv psykologi handler om at forebygge skader frem for at helbrede dem eller forsøge at behandle dem. Og som gammel skolepsykolog ved jeg jo, hvor let stort set alle midlerne i en kommune eller en region kan gå til at behandle folk, der allerede er kommet til skade, frem for at forebygge det, fordi der er et politisk pres på behandling, når skaden er sket, og der er akut opmærksomhed på problemer. Alle ved imidlertid, det er langt billigere at forebygge end at behandle, og der er et fantastisk demokratisk mandat for at prioritere politisk forebyggelse frem for behandling, for så vidt vi kan se, hvis vi undersøger, hvad folk foretrækker fra sundhedssektoren eller psykologien, og giver dem valget mellem at være syge og blive behandlet, eller at undgå at blive syge og undgå behandling, ja, så vælger de at undgå at blive syge og undgå at blive behandlet. Det er simpelthen at foretrække ikke at blive syg. Det er også langt det billigste, og alle sundhedsøkonomer er enige om, det er billigere at forebygge end at behandle. Og dem, der har kigget på, hvor meget man får ud af et godt dagtilbud, hvor man ikke skærer på marginalerne, er nået frem til, at man i løbet af en generation får sin kapital forrentet med ca. 1700%. Der er sågar givet en Nobelpris for det til James Heckman, der viser, at du får dine penge 17 gange igen, hvis du sikrer, at din dagtilbud er i orden. Med sådan nogle tal vil man tænke, at det er utænkeligt, at man overhovedet skulle komme i nærheden af at diskutere kompromitterede normeringer. Men som I alle sammen ved, så er det ikke utænkeligt. Det er dagens orden, at man går helt til kanten i forsøget på at skære så meget, som man overhovedet kan. Selvom det formodentlig er de dyreste besparelser, man overhovedet kan gennemføre. Jeg har et lille morgenbillede med her fra Færøerne, for at minde jer om, at livet faktisk kan være interessant, og det er selvfølgelig ikke nødvendigt på en dag som denne, med en udsigt som denne, at minde nogen om det, men man kan godt glemme det i sådan et regionalt klasselokale. Og man kan glemme det, når man lærer på en måde, som er stik modsat det, man er født til, nemlig at fornøjes ved det og glæde sig over, at verden åbner sig for en. Der findes jo elever, som lærer, at det er ubehageligt at lære, og derfor skræmmes fra læring. Der er også elever, der gør det i bedste mening, og fordi deres lærer ønsker det alt det bedste. For eksempel Johannes. Han gik i 7. klasse, så kommer han hjem, så siger han, vi har temauge. Så spørger jeg, hvad?
Har I så elevplaner og sådan noget? Ja, det har de da. Og hvad går de ud på? Jamen, vi har nogle mål for ugen her, og jeg har en bog. Og hvad er målet der? Jamen, det er at blive færdig med bogen. Ikke også? Det minder mig om, at motivationspsykologien meget tydeligt viser, at der er stort set intet af det, der gør livet værd at leve, der handler om at få det overstået. Ikke også? Det fedeste i livet, det der gør livet værd at leve, det vi ønsker vores børn skal opleve, det er ikke noget, der skal overstås, det er noget, man skal være i. Der er stort set intet af det fedeste i livet, der handler om at komme hurtigst muligt fra A til B. Og livet som helhed er nok den bedste illustration af det, for så vidt det ser helt klart ud til, at man ikke fødes med en dagsorden om at dø hurtigst muligt, men om at udskyde B så længe som overhovedet muligt. Det er sindssygt vigtigt at forstå det, og heldigvis, og det er det, jeg vil fokusere på her til morgen, der har vi en masse forskning, der nu viser, at hvis man virkelig vil nå langt, så skal man prioritere fornøjelsen i processen. En anden ting, som det her minder os om, det var dengang, mormor sagde, at forandring fryder. Det skal du huske, min dreng. Sidenhen blev jeg belært om, at folk vil forandring, eller de vil udvikling, men de vil ikke forandring. Sidenhen begyndte jeg at nærstudere, der fandt ud af, at det er helt forkert det der med, at folk ikke vil forandring. Det er ikke bare sådan, at forandring fryder nemlig. Det er sådan, at uden forandring er der slet ingen fryd. For fanden, ikke? Så blev der lige skruet op for den. Ja, og det ved vi, fordi vi for eksempel, hvis vi kigger på, hvordan vi fungerer som biologiske organismer, opdager, at vi oplever ikke noget, hvis ikke der er forandringer. Man kan sige det på en anden måde. Man kan sige, at monotoni er oplevelsesløs. Hvad betyder det? Det betyder, at du vender dig til ensformighed, sådan så det holder op med at gøre indtryk. For eksempel kan man argumentere for, at der ikke er nogen mennesker i verdenshistorien, der har levet så privilegeret, som danskerne gør i dag. Men det er ikke noget, man lægger mærke til i hverdagen. Der er masser af problemer, man kan tage sig af. Det kan godt være, at vi har det bedre end alle andre nogensinde har haft det noget sted, men er det noget, man behøver at gå op i? Nej, ikke med den der tilvændingsmekanisme åbenbart. Den gør dig blind for hvad som helst. Og det gælder på alle niveauer. Det er vigtigt det her i pædagogik, hvis man skal holde liv i pædagogikken, at man forstår, at forandring fryder øjeblik for øjeblik. Hvis man for eksempel, så tager en illustration her. Hvis jeg gør sådan her, og gnider mig på lort, så kan jeg mærke det der foranderlige sanseindtryk og så videre. Men hvis jeg gør sådan her, så selvom jeg kunne mærke det i starten, så er jeg allerede ved at vende mig til det nu, og mit lårben er ved at holde op med at sende informationer op til storhjernen, fordi det er for monotont et sanseindtryk. Det er ligesom, hvis man tager sokker på om morgenen, og de strammer, og man skulle nødt til at have blodprop, ikke? Og sådan noget. Men så ringer mobilen, så glemmer man at skifte dem. Og det er først om aftenen, når man ser de der pølser, og man regner, jeg skulle egentlig have skiftet. Ikke? Også man vender sig til monotoni. Monotoni er oplevelsesløs. I kan demonstrere det for eleverne også. Jeg giver dem et stykke A4-papir, bed dem tegne kryds midt på papiret, stiger intenst på krydset i 15 sekunder, og bemærk, at verden forsvinder omkring det der kryds, fordi der sker for lidt til at retina gider at sende noget videre til storhjernen. Monotoni er oplevelsesløs. Det er også derfor, man ikke kan kilde sig selv. Man ved simpelthen for meget om det i forvejen til, at det ikke også? Forandring fryder. Gælder også socialt. Hvad vil være døden af et personalemøde? Det vil sgu da være sådan et møde, hvor man vidste på forhånd præcis, hvad hvem vil sige, hvilket tonefald og hvornår. Til hvem? Ikke også? Det vil være et meget langt møde. Grunden til, at vi gider at mødes, er selvfølgelig, at vi ikke helt ved, hvad de andre vil sige. Og det kan vi benytte os af, hvis vi kommer under pres, og nogen siger det der med, det havde jeg godt nok ikke forventet af dig. Der var du nok heldig, hva'? Nå. Mere seriøst. Det her billede minder os også om en ting, som bliver tydeligere og tydeligere videnskabeligt, nemlig at fede oplevelser typisk er kendetegnet af en kombination af følelser, en slags blandede følelser, der bare er blandet på den rigtige måde. Og de to følelser, der er blandet i det her billede, er blandt andet ro og bevægelse. Prøv at lægge mærke til, at man falder til ro i den der majestætiske natur. Man slapper af og tænker, samtidig med, at man bliver draget som et lille barn, der ser Ringenes Herre, eller mindes dengang, man skulle ud og hente krabber, eller lege pirat, eller et eller andet. Og den der kombination af at være fokuseret og bevæget, holder liv i skolen, holder liv i processerne. Og det vil jeg sige, hvis jeg skulle give et pejlemærke på, hvad der holder jeres elever kørende, mentalt og åndeligt og motivationsmæssigt, og bevare troen på, at det kan blive et godt liv trods alt, så er det det der.
så er det det, at når man læser en bog, så er det ikke noget med at få den overstået, så er det noget med, at man fokuserer på den, og så kan det godt være, det er lidt svært at komme i gang med bogen, men så begynder den at læse sig selv på et tidspunkt. Hvis ikke det er tilfældet, så holder man op med at læse bøger hurtigt, fordi man vil opleve, at det er ubehageligt. Det er det, der kendetegner alle jeres hobbyer. Tænk på jeres hobby. Hvordan er det lige med det? Ja, jeg er fokuseret på det, og tiden flyver afsted. Og samtidig er det bevægende nok til at blive ved med at gøre det. Tænk på alle sportsgrenene. Tænk på flow. Tænk på gode samtaler. Tænk på hvad som helst. Og bemærk. Tænk på hvilken som helst af de fedeste oplevelser, du har haft i livet. Og prøv at lægge mærke til, du har været til stede. Du har været nærværende. Og du har været bevæget samtidig. Du har ikke siddet apatisk til et møde. Nå. Så jeg vil sige lidt om det, og jeg har skrevet et par bøger her, hvis nogen er interesseret. Den der lille, let tilgængelige tænkepause, den sammenfatter mange af de pointer, jeg kommer ind på her. Og den anden, det er sådan tungere, end vi bruger på uddannelsen, hvor vi prøver at kigge på, hvordan kan man forebygge ting. Og jeg vil gerne sige, hvis jeg havde mere tid, vil jeg holde et lille disclaimer-indlæg om, at positiv psykologi ikke handler om at smile, når man er ked af det. Det handler om trivsel, og folk mistrives, hvis de skal smile, når de er ked af det. Det er der samtidig lidt svært at få greb om, og jeg har i øjeblikket i gang med at skrive en bog sammen med en kollega, der hedder Svend Brinkmann, som jeg har kritiseret, og han har kritiseret mig, for ikke at forstå, hvad han mener. Og så siden vi er så enige, han har syv gode råd, jeg har så argumenteret kraftigt for, at de er dårlige, og det er han sådan set enig med. Altså, hvis du kan mene det ene og det modsatte samtidig, så skulle du måske arbejde med din formidling. Ja, men folk forstår det godt, det er kun dig. Okay. Nu lader vi det komme an på en prøve. Mange er stressede, til trods for, at vi lever privilegeret. Og der er nogle grunde til det. Den ene grund er, at vi ikke er optimeret til et moderne samfund, men til stenalderen biologisk set. Det andet er, at udviklingen går hurtigere og hurtigere, og vi er tilbøjelige til at reagere akut på forstyrrelser og på forandringer, fordi fryder indtil en vis grad, så begynder det at blive det der. Når der er for meget forandring, så fryder det ikke mere, og så bryder det sammen. Og det, der er sådan et tipping point, der er sådan et vendepunkt der. De fleste af jer har hørt om flow-teorien, hvor man sådan er optimalt udfordret. Og det er rigtig fedt at være optimalt udfordret. Det er langt det fedeste i mange sammenhæng. Men der er ikke ret langt fra at være optimalt udfordret og til at være overudfordret selvfølgelig. Så det her er rigtig fedt, det er også risikabelt. Og derfor er pædagogisk kunst i høj grad et spørgsmål om at nuancere forståelsen af, hvad vil det sige at have det rigtig fedt, så man undgår at blive stresset længere tid ad gangen. Vi er gode til at være stresset kort tid ad gangen, og eksperterne på området vil sige, at det er timer og dage. Du kan godt holde til at være akut stresset i timer og eventuelt dage. Du kan ikke holde til det i uger, måneder og år. Det bryder man langsomt nedad. Og mange oplever, at fordi det går så hurtigt, så er de ud af sig selv, og livet det er sådan noget, der kører lige derovre. Jeg er næsten med endnu, men jeg kan se på Facebook, at der ikke går længe, før jeg ikke har flere likes, så falder jeg af. Og det er selvfølgelig ikke en særlig smart måde at leve på, når man ved, at alt det fedeste handler om at være til stede, og faktisk være selvforglemmende endnu. Så hvad kan vi sige om trivsel på baggrund af det her, at man virkelig skal have liv i pædagogien, inden vi snakker differentiering metodisk, hvis man virkelig skal have liv i butikken, så kan man kigge på den her plantemetafor, som har været kørende siden 500 år før vores tidsregning, stort set, grækernes blomstringsmetafor. Det der på engelsk hedder flourishing, og som egentlig bare er et udtryk for, at en levende organisme folder sig ud. Og som er blevet brugt som en god metafor for mennesker, der folder sig ud, individer, som folder sig ud. Og man kan godt forstå, hvordan de fik ideen. Når man ser et billede som den her. Man kan så sige og spørge sig selv, hvad er så de videnskabelige forklaringer på, at det går godt for den her gyvelbus? Og der vil min påstand, og det er det, jeg vil udfolde nu, der er min påstand være, at det der er forklaring på, at det går godt for gyvelbusken, er det samme, som er forklaring for, at det går godt for en elev, eller det går godt for os. Også helt grundlæggende. Og det er en kombination af tre faktorer, som jeg kalder selvreguleret, styrkebaseret vækst. Det er ikke mine ord, de er bare sat sammen, fordi jeg har brugt meget tid på at studere. Det er trivselsvidenskab, og det er det, de alle sammen siger det. Det lyder, som om de siger det samme. Og det viser sig også i vid udstrækning, de gør det. Og det bør de jo også gøre, hvis det er god videnskab. Jeg kommer så bare fra et felt, hvor der er paradigmer. Og paradigmer betyder, at du kan lave en anden videnskab, hvis ikke du kan lide den, du er opdraget med.
Det er godt at have forskellige måder at tænke på. Og så er det noget, men det er selvfølgelig godt, hvis man står på et sygehus, og der er 20 holdninger til, om det er kræft eller ej. Så det der med, at man gør noget, der virker, det er ikke i sig selv dårligt. Det skal bare åbne for menneskelig mangfoldighed. Og det er den anden side. Det bliver tit blandet godt og grundigt sammen, det der, så ingen forstår, hvad der er op og ned. Og det prøver at bidrage til at gøre lidt tydeligere, hvad der skal til for at trives og for at lære effektivt nu. Hvis man kigger på det her, hvis man kigger på den her gyvelbus, så prøv at lægge mærke til, at det er en selvregulerende gyvelbus. Det betyder bare, at der er ikke nogen, der gyvelbusker for den, så at sige. Det gør den selv. Du kan tilrettelægge miljøet og sørge for, at der er næring og trivsel og gartneri og så videre, men det er gyvelbusken, der gyvler. Og det er det samme, vi ved fra pædagogikken. Du kan gøre alt muligt med de der elever, men i sidste instans slår deres hjerte autonomt, og deres hjerne fungerer relativt autonomt, og du kan ikke tankpasse viden ind på dem. Det er noget, de ligesom selv skal finde ud af, om de er interesseret nok til at tage noget til sig og få en dyb forståelse af. Livet er en opdagelsesrejse, og hovedpersonen er eleven selv, er personen selv. Og hvis man ligesom er stået af og accepteret en passagerrolle i det der, så bliver det en tur derefter. Det andet, der man kan se på gyvelbussen, er, det er, at den forsøger ikke at være noget, den ikke er. Den er styrkebaseret, med andre ord. Og læg mærke til, at styrkebaseret på den måde ikke er sådan et pædagogisk modfænomen, der går væk om et år, men et ideal for alle levende organismer. Det er at prøve at satse på det, man er god til, snarere end at satse på svagheder. Fordi det, man er god til, vil man have bedre processer med, og man vil have lettere ved at lykkes med de ting, man sætter sig for, hvis man gør det, man er god til, og man vil være mere optimistisk i forhold til fremtiden, og have lettere ved at finde mening i fremtiden, for så vidt, at man kan se sig selv i det. Hvad så, hvis man er dårlig til noget? Hvis det er noget, der virkelig står i vare, læsning eller et eller andet, så er det selvfølgelig vigtigt at knække den her kode og finde den bedste måde at gøre det på. Men det er værd at mindes Peter Drucker, ledelses-teoretikeren Peter Druckers anbefaling efter et meget langt liv med studier af ledelse og organisation, hvor han bliver spurgt, hvad har du egentlig fundet ud af? Altså ikke ret meget. Det, jeg har fundet ud af, det er, at god ledelse og organisering består grundlæggende i at samstemme folks styrker på en måde, der gør deres svagheder irrelevante. Der er aldrig nogen, der fortæller, at jeg kan huske dengang, hvor svaghederne stod i vejen for noget. Det var rigtig godt. Det er det sådan set ikke. Der er ingen gode erfaringer med det. Det lyder bare sådan mærkeligt, når man siger, at man skal gøre svagheder irrelevante, fordi vi er tilbøjelige til hele tiden at snuble over dem og lægge rigtig meget mærke til dem. Ja, og lige præcis derfor er det vigtigt at forebygge, at vi ender med at køre selv i et sort hul, fordi vi bruger al opmærksomheden på det, vi ikke duer til. Det, der får opmærksomhed, vokser. For eksempel svagheder. Og for at det ikke skal være løgn, kan man se det endda neurologisk. I ved alle sammen de der brain imaging billeder, hvor man kan se, hvordan nerveforbindelser bliver skabt, når man lærer noget. Og jo mere man har lært, jo flere nerveforbindelser, jo mere det er trænet, jo større hovedveje i hovedet og sådan noget. Og det er jo dejligt, hvis man kan læse eller skrive, eller være en dygtig smed eller noget, at man faktisk har de der hovedveje kørende. Og vi tænker altid, at det er sådan en god ting at bygge de der hovedveje. En ting, der er blevet tydelig her for ikke så længe siden, det er, at hvis du er deprimeret og går rundt i det sorte, så træner du de mørke hovedveje, og de er lige så svære at lave om på at flytte som de gode. Det er ikke bare noget, man laver spøj med, det der med at fokusere på det dårlige i dit liv. Man skal være opmærksom på det, men bruge det med henblik på at få et interessant liv. Og jeg tror, uden at krænke noget og nogen og nogen filosofi, godt at man kan sige, at der er ikke ret meget mening i livet ved at opleve det som problematisk og ikke andet. Det er svært at sige, at vi lever for at have det skidt, selvom der er nogen, der er født heldigere end andre osv. Det er de her detaljer, man skal have på plads, når man debatterer det, og noget af det, jeg selv samtidig bliver pikeret over, når det bliver for enkelt. Læg mærke til, at det er en plante i udvikling, det er en plante i vækst. Hvis ikke du er i bevægelse, så er du en død plante, eller i hvert fald en komatøs plante/person. Vi oplever ikke noget, hvis ikke der sker noget. Monotoni er oplevelsesløs. Og læg mærke til, at man kan sætte det der i kontrast og give sådan et eksempel på, hvad nu hvis det der ikke er tilfældet? Hvordan er det så meget ubehageligt? Har du nogle eksempler? Forestil dig, at du sidder i spjældet. Du er blevet sat i fængsel.
Og hvorfor skulle det lige være ubehageligt? Så kan man for en gang skyld slappe af og stå fast. Ja, men der er nogle ting, der går galt i den situation. Det ene det er, at din frihedsgrad, dit behov for frihed, bliver begrænset til et absolut minimum. Din styrker er der ikke nogen, der tager sig af dig, de er ret ligeglade med, hvordan det går. Og din vækst er hæmmet helt ned til det absolut mindst tolerable. Det er derfor, det er så ubehageligt at sætte i fængsel. Ved siden af det, så følger jeg socialt stigmatiserende. Men også selvom der ikke var nogen, der sad der, ville det stadigvæk være sindssygt ubehageligt på grund af det der. Det synes jeg er vigtigt. Og så er det jo vigtigt, når man har hele den her nye måde at drive skole på, at man pludselig kan se en professor stå på Lego. En professor, der i øvrigt har skrevet den mest anvendte og måske anerkendte psykologigrundbog i USA, Peter Gray, og sige, "School is a prison, and it is damaging our children." Nå, jeg skal ikke selv gøre mig til talsmand for det synspunkt, men hans definition, og han gør meget ud af at sige, at det ikke sådan, school is not like a prison, it is a prison by definition. Og med det mener han, at et fængsel er defineret som et sted, der er meget ubehageligt at være, hvor der ikke er noget perspektiv i at være. Så for ham er det prison. Og det er interessant at se, at der er en global tendens til at industrialisere skolerne igen og retraditionalisere skolerne, og en masse evidens for, at det eneste, der virker i industriagtige klasseværelser, det er lærerstyret undervisning osv. osv. Og så har du den der anden fløj med Playful Learning og Ken Robinson og Lego og Dewey og hele det der med, kan vi ikke også selv få lov lidt? Og jeg synes, det er godt at se styrkerne i begge de fløje. Det, jeg viste dig fra starten, kan man også kalde trivsel. Man kan godt kalde trivselbegrebet. Og sige, i stedet for at sige styrkebaseret selvreguleret vækst, som er sådan nogle kognitive begreber, så kan vi bruge de der følelsesbegreber, ro og bevægelse, og sige, det er faktisk en del af oplevelsen også, når man oplever selvreguleret styrkebaseret vækst. Det er, at man faktisk mærker det der. Og vi kan kigge på, hvad det vil sige at have en levende fremtid og forstå. Det er lidt svært at læse det her, men i virkeligheden, det der giver ro i en organisation, det er faktisk meget af det, vi tit ikke har det så godt med. Det er styring, det er ledelse, det er rammer, det er regler, det er mål og sådan noget. Det er alt det, der giver ro på og tillid til, at vi ved, hvad vi er i gang med, og vi er enige om, hvad vi går i gang med. Og ro er vigtigt, fordi det giver retning og mening, og det giver tryghed, men det giver ikke oplevelser. Oplevelser kommer af det uforudsigelige. Det bedste måde at forstå det på, det er måske et fodbold. Du har en fodboldbane med fundamentalistisk fastsatte mål og regler. Der er ikke nogen, der er blevet spurgt om, hvad de skal være, når de er der bare. Der kommer ungerne så. Hvorfor gider de at spille? Fordi den der ledelse, der bare er lagt fast, den åbner for en lang række af uforudsigelige begivenheder, som gør, at det fryder, når man spiller bold. Det er en god metafor for en organisation, og der er ikke noget galt med styring og ledelse, og sådan noget, hvis bare det er en befrielse. Det lyder corny. Ja, og derfor har jeg også skrevet en artikel sammen med en kollega, tidligere kollega Sten Hildebrand, som er ledelsesekspert, der hedder God ledelse er en befrielse. Han kom i 2011, og han lagde den på sin blog, og efter et år havde den 67 likes. Så kom der en konflikt, en lærerkonflikt, så blev vi opfordret til at skrive en kronikversion af den, den kom i Berlinske. 2 uger efter havde den 7.500 likes. Så det skal bare være simpelt og ubehageligt. Så er der opmærksomhed. Og så en sammenfattende model, jeg vil prøve at vise jer, som sammenfatter den vigtigste trivselspsykologi og præstationspsykologi, som jeg mener, man er nødt til at forstå, hvis man skal være effektiv i sin undervisningsdifferentiering. Og som faktisk er kompatibelt med stort set al den pædagogiske forskning, I hører om også, om hvordan man skal give feedback til elever, og man skal sørge for, at de forstår hvad, og tror på sig selv, og alt det der. Det ligger også i det her, men det kommer mere fra den psykologiske og pædagogisk-psykologiske vinkel. Og udgangspunktet for modellen er, at I køber den præmis, jeg lige lagde ind før, nemlig at der er stor forskningsmæssig evidens for, at det er vigtigt, at folk oplever frihedsgrader,
at folk oplever at kunne gøre noget, de er gode til, og folk ikke oplever at være gået i stå. Hvis I kan købe den som sådan en grundpræmis, så kan man spørge sig selv, hvilke symptomer vil der så være på vores skole, hvis vores elever oplever det, eller vi selv oplever det, for eksempel, eller i det hele taget, man oplever det i hverdagen. Hvilke symptomer vil der være? Og der vil være en række symptomer. Og jeg kan lige give jer de første her, som er fem forskningsområder inden for psykologi og stressforskning og sundhedsvidenskab, som alle sammen er forventelige, hvis man oplever selvreguleret styrkebaseret vækst. Altså hvis man oplever ikke at være låst fast og ikke at være afmægtig, ikke at være lært hjælpeløs og hvad vi nu ellers kalder det i situationen. En ting er kropslig sundhed. Kropslig sundhed er, som en kollega fra Aarhus Universitet, stressforsker Bobby Zacharias siger, måske grundlæggende defineret ved, at kroppen er autonomt regulerende. Det vil sige, hvis den får hvis den bliver forgiftet, så kan den få feber. Den kan give sig selv feber, sådan så den kan aktivere sit immunforsvar til højere niveau og dermed bekæmpe feberen. Man er altså ikke syg, hvis man har feber. Man er i gang med at gøre noget, der er rigtig sundt. Hvorfor kalder vi det så sygdom? Jamen det er fordi det der negative, det fylder mere end positiv. Og det er en historie for sig selv. Positive emotioner er også et udtryk for at de her grundlæggende behov er dækket. Og positive emotioner, det er det, vi kalder, samtidig kalder man det konkret lykke eller konkret trivsel. Det er det, man, de to første kasser derop, kropslig sundhed og positive emotioner, kan man på en måde kalde for konkret trivsel, forstået på den måde, at man kan spørge til det i spørgeskemaer eller i interview direkte, hvordan har du det lige nu? Og hvis man spørger om det, jamen så betyder det jo meget, om man har mavepine eller lige har haft en konflikt med konen, eller et eller andet. Det betyder meget. Det er konkret sansemæssig trivsel. Og det er vigtigt her og nu at kaldes i den græske terminologi samtidig for hedonisk lykke, hvis nogen er interesseret i det. Så er der på den anden fløj, der er det, der hedder mening og sociale relationer. Det er mere abstrakt lykke, kan man sige. Mening i livet, det er sådan noget med, hvorfor er jeg her? Hvorfor blev jeg født? Og der må være en rød tråd. Og hvad skal jeg egentlig? Og sociale relationer, de mærkes selvfølgelig ret konkret, men alligevel, det er sådan de der relationer, man kan ikke se dem. Kan rigtige venner købes for penge, eller hvad? Jeg synes, jeg har erfaring for begge dele, og sådan noget. Ikke? Det er sådan lidt mere abstrakt, men vi ved, at det betyder meget også. Og så er der det i midten, der hedder engagement. Og engagement, det er den der oplevelser af at være fordybet i noget, der er så fedt, at man glemmer tid og sted, og tiden bare flyver afsted. Som når børn leger, som man spiller, når man dyrker sport, som når man spiller computer, som man læser en bog og bare bliver væk i den der bog og slet ikke kan lægge den fra sig igen og oplever, at den læser sig selv, når man dyrker sin hobby. Og i det hele taget er i gang med et eller andet, hvor det går over stok og sten og dermed højt præsterende. Og hvor man i øvrigt har det rigtig fedt, fordi man er højt præsterende. Det er en vigtig pointe, hvis vi lige kigger på den midterste der med engagement og forstå i øvrigt, når man er i en skole, at det er langt det letteste at være optimalt præsterende. Det tænker vi ikke om det. Det er da svært. Nej, det er det faktisk ikke. Det er ikke sådan trivselsmæssigt. Det er meget sjovere at forsøge at gøre sit bedste, end det er at forsøge at underpræstere. Prøv lige, den skal I lige have. Det er meget sjovere at forsøge at gøre sit bedste, end at underpræstere. Har du et eksempel? Ja, det har jeg. Forestil dig, at jeg skal skyde straffespark. Og her ligger bolden, og det er fodbold, ikke også? Jeg skal skyde straffespark. Og jeg har været på kursus og fået at vide, at nu skal du altså ikke stresse dig selv for meget. Det er vigtigt, at man ikke lever det der hamsterhjuleliv og slapper lidt af en gang imellem. Så jeg besluttede mig for ikke at gøre for meget ud af det her straffespark. Så målmanden står der, jeg er klar, og folk kigger, og der er noget på spil, men det går jeg simpelthen ikke så meget op i. Så jeg sparker mit straffespark, og there you go. Det var så det. Den gik ved siden af. Sådan. Så kan man lige lave en time-out og evaluere, hvordan var processen egentlig? Og nå frem til, at dit hold synes, du er en idiot. Og målmanden synes, du er en idiot. Og du har det egentlig selv lidt mærkeligt med det, altså, fordi det var godt nok afslappende, sådan lige mens det stod på, men alt andet forfaldt imens. Ikke også?
Og bemærk, at hvis du gør det der en uge hvert frikvarter, så gider du nok ikke at spille bold efter den uge. Altså, du mister lysten til at lære mere. Fodbold er ikke at gøre dig umage. Hvorfor giver jeg det eksempel? Fordi det er så let at forstå, at det er ikke sjovt, hvis ikke man forsøger at gøre sig umage. Og prøv at lægge mærke til, hvordan den helt elementære indsigt, som enhver vil kunne genkende fra sit eget barn eller sin egen barndom, på en eller anden måde er blevet væk i vores skoler og uddannelser. Man har totalt glemt, at det skulle være sjovt at gøre sig umage. Der er nogen, der gør det. Det skal retfærdigvis siges. Men rigtig mange har lært, at det er sjovere at forsøge at hoppe over, hvor gærdet er lavest. Fordi det er et no-win game. Fordi man har for mange erfaringer for, at det er lige meget, hvad jeg gør, så bliver det ikke rigtig fedt. Fordi de har lært, at det ikke er sjovt at lære. Læg mærke til, det er det mindst bæredygtige, man kan forestille sig pædagogisk. At man lærer på en måde, som man holder op med at ønske at lære. Det kan ikke blive mindre bæredygtigt. Det vil svare til, at man var leder og ledede på en måde, så man blev træt af at lede. Eller undervist på en måde, så man blev træt af at undervise. Eller læste bøger med henblik på at få det overstået. Ja, men det er ikke så let, som du siger. Nej, men det er helt elementært. Ja. Og det er jo logik for perlehøns, når man kigger på det på den måde. Ikke? Hvor svært kan det være? Så siger folk samtidig, jamen det er jo rigtigt det, du siger der, ikke? Men det er også banalt. Ja, og så er det, jeg plejer at bruge Jørgen Lunds citat, ikke? Der er kun et bogstav til forskel på det banale og det basale. Og det her, det er så basalt, at hvis man kompromitterer det, så er det lidt ligesom at kompromittere behovet for, at pulsen den regulerer sig selv. Og siger, ved I hvad, vi skal lidt højere op i puls. Ikke? Eller man får en ny ledelse, der siger, vi skal lige have temperaturen op på 38,2, fordi der er global konkurrence, så 37,2 er ikke nok længere. Det er fuldstændig vanvittigt. Og det samme gør sig altså gældende, hvis vi kigger på trivsel, på mental helbred. Du kan ikke bare sige, at nu skal vi gøre noget, hvis ikke det mærkes som det rigtige at gøre, så sker der alt muligt mærkeligt. Fordi vores følelser af ubehag og behag fungerer som et instrumentpanel, der fortæller os noget om, hvad vi skal gøre. Og hvis vi holder op med at reagere på det, så er vi til skade for os selv. Følelserne er på en måde ligesom et instrumentpanel i en bil. De fortæller os om det, og det er lige så vigtigt at have negative som positive følelser. Det er lige så vigtigt at få at vide, om tanken er ved at være tom, som at få at vide, at den er fuld. Ikke også? Men derudover er det vigtigt, tror jeg, at være opmærksom på, at den skal helst for det meste være fuld, eller i hvert fald ikke tom. Den skal relativt sjældent være tom, så de der positive oplevelser skulle gerne være flere end de negative. Og så prøv at lægge mærke til, at når man kører bil, så er det jo ikke instrumentpanelet, man er ude at køre for. Det er jo ikke det, der er meningen med det. Det er turen. Ikke også? Så det er ikke noget med, at nu skal det hele blive til følelser eller sådan noget. Nej, det er noget med at forstå instrumentpanelet og reagere på det, i stedet for at ignorere det og lære for eksempel, at det er ligegyldigt, om man keder sig. Du skal lære at kede dig. Prøv at tage sådan et eksempel. Kedsomhed er et signal, et følelsesmæssigt signal, der fortæller folk, at de spilder deres liv og talent. Og det er jo vigtigt. Det er som at glæde sig over, man får den besked. Tænk, hvis man ikke fik den, så ville man dø uden at opdage noget. Så det er vigtigt at få at vide, at man keder sig, men det er ikke vigtigt at lære at kede sig. Det kan man fra fødslen, ikke også? Det er lidt vigtigt at selvregulere ud af kedsomheden på baggrund af de informationer, der er. Forestil dig, at du så er i en kultur, der fortæller dig, at det er vigtigt, at du lærer at kede dig, sådan, og du tror på det som sådan et dogme. Det er ligesom at acceptere. Det er vigtigt, at du lærer at køre med for lidt olie i motoren. Ikke? Det kan man et stykke tid, men ikke så længe. Ikke? Det er vigtigt, at du lærer at køre på næsten tom tank. Er det? Er det ikke bare vigtigt at lære det der eller instrumentpanel at kende, og så gøre det, der skal gøres? Nå, se, hvis de her oplevelser er til stede i undervisningen, så prøv at lægge mærke til, at de virker alle sammen som booster, og de har alle sammen den der bæredygtighed indbygget, for så vidt man motiveres af det. De bærer lønnen i sig selv. Det er ikke noget, man skal have penge for det her. Det er noget, der bærer lønnen i sig selv. Og det vil sige, at det er fedt, hvis man oplever det her under læreprocesser. Og hvad kan man forvente sig så af det? Ja, for eksempel, så vil man sige, at hvis man oplever det der, så vil man indirekte også have en oplevelse af, at livet er interessant. Og hvis livet er interessant, så får man lyst til mere liv. Og hvad vil det sige? Hvordan kommer det til udtryk? Gennem to former for psykisk potentiel energi, som vi siger.
En indadrettet, en mere udadrettet. Den indadrettede potentielle energi kalder vi nysgerrighed. Det er det der ønske om at suge mere til os, som børn jo er født med, og det er jo skønt at lære nyt, og forandring fryder, og det er dejligt at bevæge sig i livet, og synes man har fået noget ud af dagen og komme videre, det er bare skønt. Og foretagsomhed er komplementær energien til det, det som handler om, at når man har lært noget, så vil man også gerne bruge det, man vil gerne gøre en forskel, man vil gerne betyde noget, man vil gerne være mere en kommunal klon, og foretage sig et eller andet, som andre kan få glæde af også. Foretagsomhed. Og hvis elever har det i undervisningen, og vi kan godt lige bare tage den, find et eneste argument til mig for, at det ikke er en god idé, at de har det, inden vi går i gang med undervisningen. Ikke? Hvis de har det, så er det egentlig bare at lukke op for sluserne, så kan man forvente en høj grad af glæde ved læring og en høj grad af kreativitet også. Og men hvis den form for processer foregår, så er sandsynligheden selvfølgelig også, at man får succes med at blive dygtig og succes med at bruge det, man har lært til noget innovativt, kreativt, foretagsomt, entreprenørielt, alt muligt andet. Og jeg synes, det er vigtigt at skelne mellem kompetence og kreativitet, i hvert fald i den her sammenhæng. For så vidt kompetence handler om, at du får nogle brikker at flytte med, og kreativitet handler om at flytte dem på nye måder. Og fordi for så vidt kompetence er sådan noget, der er bygget ind i alle læringsmålene. Vi skal nå det og det og det og det. Mens kreativitet i den her betydning er svær at bygge ind i læringsmål, for så vidt det handler om noget, du selv skal finde på. Det kan man have et ideal om, men det er lidt sværere at forstå det der med, er de nu bliver kendet nu til den, der ligesom ligger i kortene. Så lovgivningen og styringen og evalueringen ligger typisk på, hvad kan de og sådan noget, snarere end hvor kreative de er. Men vi bør have blik for begge dele, fordi det er ikke nok bare at være gode standarddanskere, det er også vigtigt at være unikke personer, der faktisk har noget at fortælle hinanden, fordi man er forskellig. Og så er der en ren teknisk ting, vil jeg næsten sige, som argumenterer for, at de her to dimensioner kobles, kompetence og kreativitet. Nemlig det, at hvis du har fået flere brikker at flytte med, så forstærker det din evne til at være kreativ, for så vidt du jo kan flytte brikkerne på flere nye måder, også hvis du har lært noget. Men der går også en forstærkning den anden vej. Hvis man er kreativ, får man nemlig klæbehjerne. Hvorfor får du klæbehjerne af at være kreativ? Det er fordi vores hjerne, vores hukommelse fungerer efter et princip, der hedder brug det eller mist det. Use it or lose it. Og den positive version af det er, at hvis du bruger det, du har lært til noget, så har du en chance for at huske det. Hvis ikke du bruger det, du lærer til noget, så vil du med stor sandsynlighed glemme det, fordi vi har en kvalitetskontrol, der hedder glemsel, som sikrer mod tung intellektuel dødvægt. Og når en elev er kreativ, eller vi er kreative, er i gang med et eller andet projekt, så ved vi instinktivt, at vi har brug for viden for at nå langt med vores projekt. Og det reagerer hukommelsen på med ekstra klæbestop, så vi der igennem bliver bedre til at huske det, vi lærer, når vi er kreative. Så man får klæbehjerne af at være kreativ. Det er to sider af effektiv pædagogik, vi har her. Hvor den ene side åbner mere for det standardiserede, og den anden side mere for det unikke og det personlige, og det dannelsesmæssige osv. Og hvis det lykkes på den her måde, så får man selvfølgelig lyst til at lære mere og lyst til at skabe mere, og det er et ekstra niveau af bæredygtighed, der kommer ind der. Læg mærke til, at det her det booster på i hvert fald to måder. Pædagogikken og de processer, man er i gang med, sådan så man ikke lærer ikke at lære, men derimod lærer, at det er fedt at lære, og får lyst til fortsat dygtiggørelse. Find mig igen et eneste argument for ikke at tænke det ind i en hvilken som helst pædagogisk situation. Og læg mærke til, hvor ofte det så alligevel ikke sker, fordi vi i de strukturer, vi er, bliver kompromitteret til at lukke øjnene for nogle af de der ting. En af grundene til, at vi igennem 200 år har kunnet slippe afsted med det, er selvfølgelig været, at vi ikke har haft psykologisk videnskab og stressforskning. Og sådan noget, der fortæller, at der dør 1.400 i Danmark af stress om året. Der dør 1.400 af stress om året i Danmark. Stress er typisk noget, der opstår, når man føler ubehag, som man ikke kan komme ud af. Alle ved, at det vil være fuldstændig utilstedeligt, hvis man vidste på forhånd, at den var gal. Og det ved vi for eksempel fra arbejdsmiljøhistorien. Ikke? Også hvis du er på en skole, der er asbest i loftet, der bliver konstateret asbest i loftet, så ved I godt, hvad der sker. Så lukkes skolen. Og hvis man ikke kan lukke skolen,
så er der i hvert fald to ting, man kan gøre i det der miljø. Det ene det er, at man lynhurtigt får dækket af, så man ikke længere indånder asbestfiber. Og det andet det er, at man kan udvikle sig ud af miljøet, forlade miljøet selv. Hvis der er en ting, du under ingen omstændigheder må gøre i den situation selvfølgelig, så er det at stå fast. Og hvis man ændrer det til et rent stressfremkaldende miljø, stressfremkaldende arbejdsmiljø, der er hårdt at være i den samme situation, hvad kan du gøre for at beskytte dig selv der? Enten udvikle det miljø, så du holder op med at være langvarig stresset, det vil sige uger, måneder og dage, eller forlade det miljø for din egen skyld og for samfundet. Så der er en ting, du ikke kan, du under ingen omstændighed må gøre, så bare stå fast i den situation. Det går kun nedad, hvis man gør det. Så det er de der detaljer. Vi skal stå fast på en hel masse ting, der giver os ro i livet. Altså i den forstand, at vi oplever identitet og har tillid og retssystem, og lønnen kommer til tiden og sådan noget. Selvfølgelig skal der være den der ro, men man skal passe på ikke at blive for firkantet i tænkningen. Og når jeg sådan ligesom har været inde i den her debat om nogle af de her ting, også i offentligheden de senere år, så er det, fordi jeg synes, man sjusker med begreberne. Men det bliver så noget med enten eller. Enten er der ro, eller også er der uro. Jeg har siddet helt over i et ministerielt udvalg for nylig, hvor vi skulle udvikle et trivselsmålingsredskab til folkeskolen, ikke også? Og et af mandaterne fra Folketinget, det var, at vi skulle have ro og orden. Og vi skrev jo så, du ved godt, at uro det opstår, når der er for meget orden. Ikke også? De kan simpelthen ikke sidde stille og sådan noget, når det bliver... Ja, du ved, og at en vis grad af uro er nødvendig for, at man lærer noget. Sådan. Ja, men nu skal vi ikke gøre det for langhåret. Nej. Men I kan godt høre det, ikke også? Det er let at tænke sådan i akustik og springkniv og sådan noget, ikke? Altså, den ro skal selvfølgelig være der på en eller anden måde. Man skal kunne koncentrere sig. Men hvis du ikke længere må bevæges, inklusive kropslig bevægelse, så er der altså mange, der falder af alene af den grund. Og der er det ikke nok bare at have et ideal om, at de skal lige og lige kunne hænge fast i bordkanten, så de kan komme op på næste klassetrin, hvor de så også kan have et dårligt liv, men de er dog med. Det er der ikke nogen forældre, der vil købe som pakke til deres børn længere, heldigvis, så det kan vi. Læg også mærke til, at det der protestantiske arbejdsideal om, at du skal yde, før du kan nyde, det er en halv sandhed. Højst. Det er selvfølgelig rigtigt, at hvis vi kalder det her at yde, jamen så fører det jo til, at man nyder, hvis man køber de der gule pile med, at man får lyst til mere af det. Men læg mærke til, at det er lige så vigtigt at nyde, før man kan yde, hvis I køber helheden i det her. Og det vil sige, hvis man er på en arbejdsplads, på en erhvervsskole, arbejder med elever, og der er pres på, og man er udfordret, så giver den her type forskning et sindssygt stærkt afsæt for at insistere på trivsel, for at præstere optimalt. At insistere på trivsel i den der brede betydning, for at præstere optimalt. Trivsel er ikke sådan en frynsegod, et eller andet, I kan få, hvis I laver nok, så kan I få bonustrivsel. Eller et eller andet. Det er en forudsætning for godt arbejde, og ikke mindst, hvis vi skal fungere som en slags mentorer og rollemodeller og voksenfigurer og sådan noget, for de her unge mennesker, så er det nødvendigt, at vi fungerer godt også selvfølgelig. Men det gælder også for de unge mennesker selv. En anden pointe her, det er, at alt det der kan trænes. Alt det her kan trænes. Det betyder, at du kan træne din fysiske styrke, du kan træne evnen til at opleve glæder i livet, du kan træne evnen til mening, du kan træne evnen til at se en fremtid for dig selv. Du kan evne... Jeg mangler nogle evner her. Du kan træne evnen til at spotte dine styrker og teste dig selv, det kan alt sammen trænes. Og man har haft mulighed for det. Jeg nævner folkeskolen igen. I folkeskolen der har man haft i mange år noget, der hedder elevens alsidige udvikling. Og elevens alsidige udvikling, det er meget vigtigt, og det handler om sådan nogle personlige kompetencer. Sådan noget med udholdenhed og venner og mange måder at lære på, hensyn til forskellighed og lyst til at lære sandelig og alle sådan nogle ting. Elevens alsidige udvikling. Elevens alsidige udvikling er vigtigere end læringsmålene, hvis man spørger politikerne. Der er sådan en publikation, om elevens alsidige udvikling, den rangerer lige under folkeskoleloven. For et par år siden lavede Evalueringsinstituttet så en evaluering af, hvordan går det med den der alsidige udvikling ude i skolerne, og den var der ikke ret mange, der brugte ret meget tid på, fordi de blev ikke testet i det. Ikke også? Og så er det, man kommer til at tænke på det der gamle ideal om, at vi skal lære at teste det, vi værdsætter, frem for at værdsætte det, man let kan teste. Kun fordi vi bliver slaver af det,
Og der er noget med nogle tal og noget konkret og sådan noget. Jeg er ikke sikker på, at det er en god idé at teste for meget på personlighed og personlige kompetencer og sådan noget. Men man skal i hvert fald sørge for, at eleverne oplever en kultur, hvor det virkelig påskønnes. At man for eksempel udviser omsorg, ordholdenhed, troværdighed og også udholdenhed. Især udholdenhed, vil jeg gøre opmærksom på, er en styrke, som man ikke har været opmærksom på tidligere. Og hvis man kigger på elever og ser på udholdenhed, hvad er så det aktive stof? Hvad er det aktive? Hvad er det for en lille komponent, der gør, at de holder ud? Den komponent ser ud til at være viljestyrke. Ikke så overraskende, men alligevel, det er viljestyrke. Og viljestyrke kan trænes. Er det vigtigt? Ja, det er faktisk vigtigt, ser det ud til, fordi hvis man tager alle jeres elever, i hvert fald hele gruppen fra normalbegavelsesområdet og op efter, og det er jo langt de fleste. Hvis man tager alle de elever og laver en gennemsnitsvurdering af, hvad forklarer, at de, at de præsterer godt i undervisningen og får lærepladser og klarer sig godt efterfølgende og bliver selvforsynende, alt det der. Hvad forklarer det? Ja, der er masser af forklaringer, men der er to store, man psykologisk bemærker. Den ene er deres begavelse, skråstreg deres talent, og det andet er deres arbejdsindsats, deres udholdenhed, som er drevet af viljestyrke. Det ene er deres talent, det andet er deres arbejdsindsats. Hvor meget tror I arbejdsindsatsen i gennemsnit forklarer af et tital i tysk, eller hvad man nu skal have? To tredjedele. To tredjedele. Du kan træne viljestyrken, som om det var en muskel. Du kan øve dig i at holde ud, så bliver du udmattet, så skal du regenerere næste gang, du gør det, hvis du er... gør dig umage, så vil du have lidt mere viljestyrke at gøre godt med. Det er et fantastisk vigtigt budskab til elever også, som ikke tror, at de kan klare sig, fordi det fortæller noget om, at man i meget høj grad kan tage noget i sin egen hånd. Der er en anden ting også, jeg vil gøre opmærksom på, at det er, hvis man nu piller noget af det her ud, hvis man piller enkeltkomponenter ud, så læg mærke til, at det går ud over alt andet. Hvis jeg for eksempel tager mening ud, jeg siger, ved hvad, vi behøver sgu ikke alt det der mening på CBS eller CBC. Kan vi ikke bare nøjes med noget social kapital? Det må også have noget af det i sig. Arbejder ikke med social kapital? Skal jeg bare... Nej, men der er noget, der hedder social kapital i den offentlige sektor, og det er noget, man har inden, fordi man synes, der gik for meget penge i det. Vi skal også lige huske noget med social. Og social kapital, som man bruger i rigtig mange kommuner, det handler om tre ting, man gerne vil have, at arbejdspladserne er kendetegnet ved, som handler om det her også indirekte. Det handler om retfærdighed. Folk skal opleve, det er retfærdigt, det der foregår. Det handler om tillid. Folk skal gerne være trygge ved, at de kan stole på hinanden. Og det handler om samarbejde. Man skal gerne fungere med hinanden. Og det er fint nok. Så er der en stor kommune oppe i Midtjylland, som lavede en stor undersøgelse efter at have arbejdet nogle år med social kapital. Og så, det gik fint med det der sociale kapital. Der var samarbejde, og der var tillid, og der var også retfærdighed. Men der var ingen mening i arbejde. Og folk tænkte, hvordan i himmels navn kan de sige, at der ikke er mening i arbejde, når alt det der sociale, det fungerer. Men fordi det der sociale kapital handlede om det her over, åbenbart, i det, de har spurgt om. Man havde glemt, og så lidt af det her. Man havde glemt, om det var engagerende, og man havde glemt, om der er mening i det. Og det er sindssygt vigtigt at forstå, at uden mening, der er det hele lettere farveløst. Tænk på de der projekter, man ikke kan se mening med, og bemærk, hvor svært det er at komme på arbejde, hvis man har det på en måde, som man ikke rigtig kan se mening med det. Det er alt for mere farve, når der er mening. Og så en utrolig vigtig pointe, som filosofen Friedrich Nietzsche minder os om. Han sagde det der med, et menneske, der kender sit hvorfor, sin mening, kan tolerere et hvilket som helst hvordan. Hvis du er nødt til at gå ud på isen på den der sø, selvom du ikke ved, om isen holder, og det ved du, fordi din datter er faldet i vandet derude, så går du igennem det der uanset hvad, og du svømmer, og du holder dig i live længere, hvis du falder i isen. Et menneske, der kender sit hvorfor, kan tolerere et hvilket som helst hvordan. Og det ser ud til at gælde generelt. Hvis vi kan stå ved det, hvis vi kan se os selv i spejlet, hvis vi forstår, hvorfor gør vi det her, også selvom det er hårdt, så får vi en utrolig mental robusthed af det. Modstandskraft, resiliens og hvad det nu hedder. Noget, der også tit er en stor forretning, fordi vi skal have mere resiliens. Læg mærke til, at resiliens, modstandskraft, er en bivirkning af alt det her.
Det er en bonus, du får. Du behøver i princippet ikke at tænke så meget i det, hvis bare du sørger for, at folk fungerer ordentligt fra starten. Så træner du det. Og for at det ikke skal være løgn, så er der et kæmpe projekt i USA, hvor man træner mental robusthed blandt soldater, inden de skal til Afghanistan og Irak osv. Og det, man træner dem i, det er sådan grundlæggende, de her ting. Fordi der er 3 selvmord på 2 dage af gamle veteraner, der vender tilbage. Der er 1,1 millioner soldater i den amerikanske her. Det viser sig, at de der 3 selvmord, det er ikke meget mere end gennemsnittet i USA, men det er jo stadigvæk nok til, at man bør gøre noget ved det, selvfølgelig, hvis man kan. Mere end nok. 1 vil være nok, samlet set. Så det er sådan argumentet her, og der, hvis jeg skulle sammenfatte, hvad er de 3 vigtigste grunde til bare at have det her med også? Og jeg ved godt, det her det er logik for perlehøns på en måde. Det er noget, vi et eller andet sted altid har gjort, men vi ved også godt, det halter mange gange med at få tid til det, og der er meget mistrivsel. Blandt andet blandt unge mennesker. Og hvis vi kigger på det, der hedder depression, som er noget, der opstår typisk efter et langvarigt stressforløb. Og i Danmark er der 500.000 mennesker, som lider under angst og depression. 500.000. Over halvdelen af dem har et længerevarende stressforløb forud for, at de bliver stresset. Over halvdelen. Og hvis vi kigger på depression en generation tilbage eller så, så var de første depressions, som ikke er kliniske, som ikke er genetisk bestemte, de første tilstand af depression, de opstod omkring 30-årsalderen. Nu opstår de omkring 15-årsalderen, som tider før. Det siger noget om, hvilket pres vi er under, og hvor vigtigt det er at være opmærksom på, hvad vi kan gøre for at forebygge, selvfølgelig. Og det fortæller os, at vi i hvert fald ikke har gjort det godt nok hidtil, hvis vi vil vores børn det godt nok. Så nu kommer de her 3 hovedargumenter for at bruge den her trivselsvidenskab i forhold til pædagogik. Det ene er, at man kan forebygge depression. Man kan forebygge, at de får ondt i livet, de unge mennesker. Det andet det er, at det giver os mere nuanceret, videnskabelig, evidensbaseret forståelse af, hvad vil det sige at have et interessant liv, og hvordan kan jeg træne mig selv op til det? Og hvad kan jeg selv gøre? Der er ingen garantier selvfølgelig, men der er sandsynligheden for, at det går godt, er større, hvis man kan gøre noget selv. Omgivelserne betyder stadigvæk alverden, men det betyder også noget, hvad du selv gør. Og endelig, så kan det tredje argument, det er, at trivsel tydeligvis booster læreprocesser og kreative processer, og dermed samfundets bæredygtighed som helhed. Det er 3 meget vigtige argumenter. Det er ikke noget nyt i forhold til, hvad vi har pædagogisk ønsket os i mange år. Trivsel har været på dagsordenen længe. Nu begynder man nu, med den nye skolereform at måle trivselen i skolen og på den måde insistere på, at de skal trives. Vi skrev så i vores rapport til undervisningsministeriet, at nu skal jeg altså passe på at administrere den der trivselsmåling på en måde, så folk ikke mistrives, når de skal til at administrere trivselsmålingerne. Og det kan sagtens komme til at ske, hvis man for eksempel hænger folk ud i en gabestok, fordi de ikke trives godt nok i en kommune. Tror jeg, man kommer til at trives bedre af det. Så det er en vigtig ting. Men derudover, vigtigt at være opmærksom på. Og så er der noget konkret, man kan gøre, som jeg vil nævne for jer, og som handler om sådan pædagogik og ledelse i virkeligheden. Og her fokuserer jeg især på det, som psykologien fortæller om. Kropslig sundhed, det er selvfølgelig noget med at træne sin krop osv., men psykisk, der betyder det faktisk noget, at man spiser ordentligt, og at man ikke har de der blodsukkerpeaks. Det er ikke kun din funktion, det er ikke kun din krop og din overvægt og sådan noget, det er faktisk også dit humør. Motion betyder også noget, ikke kun for dine muskler, men også for dit humør. Og det betyder så meget, som hvis et ungt menneske dyrker sport 3 gange om ugen og får pulsen op 35 minutter aerobic træning, så kan man forvente, at humøret stiger lige så meget som med de bedste lykkepiller. Så der kan man både få større muskler og bedre humør og spare medicinen. Så er søvn en god idé for de unge mennesker og for os alle sammen, for så vidt det gælder, at hvis man sover for lidt, kan man være ret sikker på at være i dårligere humør dagen efter, end man ellers vil være. Og så er hygiejne vigtigt. Det skal jeg ikke gøre mig klog på her, men det betyder selvfølgelig også noget.
Hvad med de der positive emotioner, de der kortvarige glimt af lykke? Hvad gør man der? Hvad er vigtigt der? Først og fremmest er det vigtigt at forstå, at der skal være en ordentlig atmosfære. Folk skal være trygge nok til at kunne koncentrere sig. Hvis ikke man kan koncentrere sig og være opmærksom, så er der ikke rigtig noget, der rigtig kommer op at flyve overhovedet. Og som I vil vide, så er rigtig mange af de unge menneskers problemer i skolen relateret til opmærksomhedsproblemer. Det er sindssygt vigtigt at kunne være fordybet i ting. Æstetik betyder noget. Smukke rumskaber, smukke tanker, container og det modsatte osv. Og så er funktionalitet vigtigt at være opmærksom på. Funktionalitet, det betyder bare, ligesom en høvlebænk, at det er vigtigt, at du har dit redskaber ved hånden, så der ikke er lange ventetider. Så skal man gerne i pædagogikken kunne opleve, at man skal kunne forblive i proces, i flow osv., fordi man ikke hele tiden skal ud og finde et eller andet, eller bliver logget af internettet eller et eller andet. At tingene sådan sker nogenlunde på den måde. Det vil være de tre hovedargumenter for, hvordan man får de der små, kortvarige glimt af lykke i hverdagen. Så er der engagement. Det kører efter de her principper, og det vil jeg gå i dybden med om lidt, så det springer jeg lige over. Hvordan får man mening? Hvad er det, psykologien fortæller om mening? Og det er jo et kæmpe emne selvfølgelig, men to ting, jeg vil gøre opmærksom på, det er, at brugbarhed, det er, hvis man oplever og kan bruge det, man bliver undervist i, for eksempel, så er der ikke nogen, der spørger, hvad er meningen med det, fordi det giver ligesom sig selv, i og med, at du kan bruge det. Og læg lige mærke til en detalje her. Hvis ikke eleven har en dagsorden, så skal eleven heller ikke bruge noget. Hvis eleven ikke på en eller anden måde er kreativ, så skal eleven heller ikke bruge noget. Og det vil sige, at man har svært ved at overhovedet aktivere en eller anden meningsdimension hos dem der. Hvad så, hvis det er mere abstrakt, hvis nu man kommer, og man har samfundsfag, og har besluttet, at vi skal altså lære noget om islamisk stat, og så kommer man der og siger, vi skal have om islamisk stat, og så får man kritik fra eleverne, fordi det kan de ikke lige se, fordi der er ikke billige rejser til Syrien og sådan noget, så hvad skal vi det for? Så kan du give nogle gode begrundelser, så kan du tage nogle billeder med af tidligere journalister, som har interviewet folk i islamisk stat, og snakke lidt om, hvad det vil sige at være teokratisk diktatur versus demokrati, og eventuelt, hvordan man kan forebygge, at man får teokrati i Danmark, og så videre. Og så plejer de at kunne forstå, at det er en god begrundelse, at man godt kan se ud over sin egen kasket på den måde. Og folk har det generelt et behov for at kunne se sig selv i den større sammenhæng. Men det kræver så i pædagogikken jo mange gange, at vi faktisk får nogle ordentlige begrundelser. Der er himmelvid forskel på at være til undervisning uden at forstå mening og forstå mening. Hvor himmelvid er den? Det kender vi fra pædagogiske udviklingsprojekter. Prøv at tænke på sådan et pædagogisk udviklingsprojekt, hvor du ikke kan se mening. Du ved ikke, hvad det går ud på, hvorfor du skal det her, og det er allerede bevist, det virker ikke, og det løber ud i sandet lige om lidt alligevel, og vi har prøvet det med den tidligere leder, og så, og ikke igen. Prøv at sammenligne den oplevelse med den der oplevelse, hvor man er på, hvor man har ejerskab til det, man kan se ideen med det, det er fandme vigtigt det her. Det her kan gøre en forskel, en afgørende forskel i mange elevers liv. Det her er mønsterbryderprojektet. Det her er det, der er brug for. En helt anden situation, hvor man kender sit hvorfor, og derfor kan næsten tolerere et hvilket som helst hvordan. Ikke at det skal blive et argument for misrøgt af personale, men det siger noget om, hvor vigtigt det er at have mening i livet alligevel. Og den her mening, den kommer så også til udtryk, når man så skal disciplinere sig. Hvis nu Kenneth virkelig skal lave en arbejdsindsats, og det plejer han ikke ligefrem at gøre, men det han kan godt se ud fra det, du siger der med, at jeg kan noget, viljestyrke og sådan noget. Og så Kenneth, han skal prøve at holde ud og gøre noget. Hvad er så vigtigt, hvad mening angår for Kenneth i den situation? Det, der er vigtigt for Kenneth, det er, at den disciplin, han udviser, er meningsfuld. Meningsfuld selvdisciplin er alle dyders moder. Hvis du kan se mening med noget, og du kan tage dig sammen til faktisk at gøre det, du har sat dig for, åbne alle døre, det ved alle. Og det er ikke sådan, at du misrygter dig selv ved at gøre det, hvis du... Men omvendt, så er der noget, der hedder meningsløs selvdisciplin, ikke også? Meningsløs selvdisciplin, hvor der er snap, der er ikke længere et perspektiv, hvor du oplever det, der i gamle dage hed kadaverdisciplin. Ikke, man går bare rundt og gør det, fordi man har fået at vide, man skal, men man forstår ikke pointen i det, og man gør det, fordi det skal man, for ellers bliver man smidt ud, og så skal man bare i gang igen, og så gør man det.
Den tilstand kender vi godt nogen, der er i, og det kan man også godt forstå, at omstændighederne er skyldige, at de er sådan et stykke af vejen. Men udover at omstændighederne er skyldige, så er de her mennesker selvdestruktive. Det er selvdestruktivt, når vi går rundt og accepterer kadaverdisciplin i måneder, uger, dage, eller hvad hedder det, lang tid. Fordi kadaverdisciplin, punkt 1, slider din selvrespekt i stykker. Forestil dig at gå rundt og ikke at kunne være dig selv bekendt. Det slipper du altså ikke helt omkostningsfrit fra. Og det andet, det ødelægger, det er dit fremtidsperspektiv. Fordi det, du går rundt og dygtiggør dig i, i din halvdepressive tilstand, selvfølgelig ikke er noget, du ønsker at fortsætte med. Så det er to høje priser at betale, sin selvrespekt og sin fremtid, må man sige, for at acceptere kadaverdisciplin. Nå, men samtidig skal man vel bare høre efter. Ja, men vi skal insistere på trivsel. I loyalitet over for samfundet, vores familie, vores arbejdsplads, os selv og vores børn. Vi skal insistere på at få en ordentlig begrundelse for det, vi gør, fordi vi kan ikke holde til meningsløshed grundlæggende. Det er vigtigt at forstå, og mange elever har jo oplevet, at de har siddet længe og gjort sig umage, uden at det lykkes med noget, og gradvist lært, at det er lige meget, hvad jeg gør, så bliver det ikke til noget, og har derigennem lært hjælpeløshed. Og hvad med de der sociale relationer? Og det kan man selvfølgelig også sige utrolig meget om, men det, jeg især vil gøre opmærksom på her, som ligger i forlængelse af det, jeg var inde på i starten, det er, at relationer både handler om medspil og modspil. Og at medspil er meget lettere at have med at gøre. Der er ikke nogen, der er imod medspil. Hvis man spørger eleverne i elevrådet, hvad vi skal måle trivselen her, hvad siger I til, at vi spørger til, om der er et godt sammenhold i klassen og godt medspil og sådan noget. Det synes de er en rigtig fin ting at spørge om, for det er godt nok vigtigt at være gode kammerater. Og hvad siger I så til den her? Vi har et godt modspil. Så er der rigtig mange af dem, der siger, at det er ikke et godt spørgsmål, fordi vi bliver uvenner, når vi får modspil. Ikke også? Men alle oplevelserne ligger i forandring. Uden forandring, ingen fryd. Ja, men vi er altså vant til, at der går konflikt i den. Ja, fordi negativ er stærkere end positiv. Men det her er et forsøg på også at håndtere det. Ikke for at lukke øjnene for negativ, men for og undgå at blive et offer for negativitetsspiraler, der vokser sig for store. Og i øvrigt, så er sociale relationer så vigtige for mennesker, at, som jeg var inde på tidligere, at der er stort set ikke noget i tilværelsen, der har farve, hvis ikke man har sociale relationer. Og samtidig bliver vi indoktrineret ud af den banalitet, vi glemmer det. Fordi i skolen, der bliver der ikke givet karakter for at være en god kammerat, eller være omsorgsfuld, eller hjælpsom, eller ordholden, eller et eller andet. Tværtimod, så er det som om, der er sådan et baggrundstæppe, der handler om, at det her det handler om at udkonkurrere dine kammerater. Ikke også? Og det kan godt være, at de siger, at vi skal være gode og sådan noget, men prøv lige at se erhvervslivet. Eller systematisk mobning, ikke? Passer godt på deres egne, og bekæmper alle andre. Partipolitik, det samme, ikke? Og økonomi og partipolitik udgør 80% af det offentlige rum, hvis I kigger på nyhedsudsendelserne. Det, som DR2 kalder pol-øk-stof, politik og økonomi, 80% af sendefladen. Rollemodel for organiseret mobning, systematisk mobning. Så, ikke, man skal åbenbart være hård i filten, hvis man skal frem i det her samfund. Ikke? Så det ligger der også. Men derudover skal vi selvfølgelig være gode ved hinanden. Og vi bliver samtidig indoktrineret ud af det også i skolen, fordi vi får jo ikke karakter for det der sociale. Vi får karakter for matematik og naturfag og sprog. Men alle ved, der er noget galt med en lærer, hvis man kommer til samtale med sin lærer der i 5. klasse, og ens barn Michael, ikke? Han, det går ikke så godt socialt med ham. Så kommer man til forældresamtale der, og så siger klasselæreren til Michael, mens man sidder og hører på, så siger Michael, hvordan er det egentlig at være så god til matematik, nu hvor du ingen venner har? Det skal man ikke spørge om, hvis man er klasselærer, vil jeg sige. Men eksemplet viser bare, at det er fuldstændig latterligt at adskille det sociale og det faglige. Men systematisk, strukturelt gør vi det jo, fordi vi har valgt af blufærdighedsgrunde og urørlighedsgrunde og etiske grunde og sådan noget, at holde det der sociale lidt privat. Og nøjes med at koncentrere os om sagen. Det, der bliver tydeligere og tydeligere nu, det er, at sagen har ingen farve, hvis ikke det er sammen med nogen. Og sagen har ingen farve, hvis ikke det er en mening med galskaben. Og så det sidste kvarter her om engagement. Engagement,
Det er det, der handler om flow, det er det, der handler om fordybelse, det er det, der handler om de der fede processer, hvor det her virkelig går op i en højere enhed. Og hvor der er eksempler på den her type engagement, der viser, hvor naturligt det er for os at organisere os engageret. For eksempel leger børn. Alle børn leger, og alle pattedyrarters unger leger. Og der er 5.500 nulevende pattedyrarter, og alle deres unger leger. Det viser, at man gennem millioner af år ikke har kunnet komme videre i naturhistorien, medmindre man udnyttede den enorme mulighed for at lære, som ligger i leg. Leg er ren flow, leg er ren engagement, og leg har i øvrigt mening som bonus, ser det ud til. For så vidt børn, der er inde i legen, aldrig spørger om, hvad er meningen med det? Det kan man ligesom godt mærke, når man er inde i legen. Ligesom hvis man er lykkelig forelsket, så spørger man ikke, hvad er dog meningen med at være så lykkelig forelsket? Det kan man godt mærke. Ikke også? Det er først, når man får det skidt, at man begynder at skrive dagbog og tænker over, hvad meningen er. Og grunden til at jeg lige vil gøre opmærksom på det, det er jo, at der typisk vil være rigtig meget mening forbundet med, at folk trykker den af. Den, der gør sig umage med straffesparket, kan se mening med det. Ikke sådan et eller andet højere etisk, men det er bare et fedt liv. Og har måske også opdaget, at man ikke bliver gladere af at blive større, for så vidt de der små mikroputter er lige så glade som landsholdsspillerne, når man sådan ser dem interviewet. Så du bliver åbenbart ikke gladere. Det er ikke det, det handler om her i livet, at blive gladere og gladere. Nej, det handler bare om at holde humøret, så når du langt. Der er lykke nok til alle. På den måde. Hvis bare ikke vi spilles for hårdt ud mod hinanden. Og der er så nogle principper her for, hvordan man kan opnå det her engagement, som jeg vil lige runde af med i det følgende. Men lige give jer et par billeder inden da. Prøv at lægge mærke til, hvordan man behøver ikke at se på naturen for at finde den der glæde over livet, hvor man kan være i ro og bevæget. Man kan også tage til Venedig og opleve, at man falder ned og bliver opløftet samtidig. At det opleves roligt og fyldt med liv samtidig. Man kan tage til en hvilken som helst dansk kyststad og bemærke det samme. Der er en forening for bevarelse af danske middelalderbykerner, der siger, at vi har 16-20 kvadratkilometer middelalderbykerner i Danmark, og dem har folk det enormt godt i, fordi der er den der kombination af mangfoldighed og samstemthed i materialevalg, farvevalg og byggestil, der gør, at man af en eller anden grund trives godt der. En slags metafor for livet, hvor vi alle sammen er forskellige, men gerne vil være sammen også, fordi livet er farveløst uden hinanden. Og vi har den der læreproces, som er et ideal for alle elever, og som forudsætter undervisningsdifferentiering, hvis de skal kunne være i det, for de er ikke ens. De er genetisk unikke, de er placeringsmæssigt unikke i tid og rum. Der kan kun være én elev på en given koordinat ad gangen. Og det vil sige, at alle elever har individuelle sanseindtryk og individuelle forudsætninger for at arbejde det, de oplever med gennem hele livet. Vi er alene blandt hinanden. Og hvis vi behandler folk ens, så er det uretfærdigt. Men som alle ved, så kan børn med deres enestående sagtens finde ud af at lege hele bundet, hvis de får plads til det, og hvis nogen synes, de har svært ved at koncentrere sig, når de kommer i skole, så prøv at lægge mærke til et godt bud på, hvordan man træner koncentration. Fri leg. Ikke også, hvor du er fokuseret på stort set alt. Og jeg nu ved jeg godt, det er erhvervsskole det her, men prøv lige at lægge mærke til, at det vi kalder bløde kompetencer, personlige kompetencer, sociale kompetencer, stort set alt sammen er noget, der trænes mere intenst under fri leg, end på noget andet tidspunkt. Hvis du tager sådan to drenge, der leger fri leg nede bag i skoven, ikke? De tager selv initiativ, personlige kompetencer, ikke? De kan ikke fedte dage på andre, fordi de har selv ægte ansvar. Udholdenhed, risikotolerance, sociale nuancer, vi stopper, når det bliver alvor. Ikke som i computerspil, hvor vi skruer op. Her stopper vi, mens legen er god. Og alle de der ting lærer man. Fysisk styrke, livsglæde, passion. Der er ingen steder, hvor man lærer mere passion, end når man er inde i fri leg. Rigtig god idé, hvis man sidenhen får ondt i livet, at man faktisk har erfaringer fra dengang, så man ved, at livet kan faktisk være interessant. Jeg har prøvet det, det findes. Og helt anderledes deprimerende, hvis man ikke har noget at se tilbage til, så kan man let udvikle den der oplevelse af, at det bliver ikke til noget, og udvikle en pessimisme i forhold til fremtiden, der virker som en selvopfyldende profeti.
Og hvis I kigger på hele den pædagogiske forskning og hele den psykologiske forskning, og skal pege på én faktor, som i højeste grad forudsiger, om det vil gå en elev godt i skolen. En ting, der mere end noget andet forudsiger, at jeres elever vil klare sig godt fagligt i skolen også, så er det det begreb, der hedder self-efficacy. Banduras self-efficacy. Det er ligegyldigt, hvem der har lavet det, men det er troen på, at jeg kan lykkes med fremtidige udfordringer. Altså en slags positiv forventning til sig selv, minder mig om selvtillid. Jeg tror på, at jeg kan, hvis bare jeg gør mig umage. Hvis man har den oplevelse som elev, forventning om, at det skal nok gå godt, så virker det positivt forstærkende. Mere end noget som helst andet. Troen flytter bjerge i den forstand. Og omvendt, hvis elever ikke tror, at det kan betale sig, hvis elever har erfaring for, at det er ligegyldigt, hvad jeg gør, så lykkes jeg ikke med det. Det kan ikke betale sig for mig at gøre mig umage. Det er et no-win game for mig. Men så vil man have lav self-efficacy, og så vil man blive en negativ selvopfyldende profeti. Det er den vigtigste enkeltfaktor, der forudsiger, hvorvidt det vil gå elever godt eller skidt. Og så kommer måske den vigtigste pointe i forhold til det. Læg mærke til, at for at have den tro, for at jeres elever kan have den tro på, at det vil gå mig godt, så er det allervigtigste, at de har erfaring for, at sådan plejer det at være. Det betyder også noget, at læreren bakker mig op. Det betyder også noget, at nogen prøver at overtale mig. Det betyder også noget, at jeg har det godt fysisk og sådan. Men der er ikke noget, der er vigtigere end min erfaring. Jeg har prøvet det. Jeg ved, jeg kan. Hvilket minder mig om Pippi Langstrømpe, som siger, da hun står for en udfordring. Er det noget, vi har haft i skolen? Nej, så kan jeg godt. Og der er så den her flowmodel, som er et godt bud. Det er sådan et godt bud på, hvordan man forstår eller kan forstå sammenhængen mellem mening og engagement og så videre. Og mange af jer kender den traditionelle flowmodel, hvor der bare står flow her, hvor pointen er, at hvis man er tilpas udfordret, ikke ligger hernede og fedtspiller og sparker straffespark på den her måde, ikke går i panik heroppe og får gummiarm, så man slet ikke kan noget mere, men er tilpas udfordret og har det fedt af samme grund, så får man i pose og sæk pædagogisk set, og man skaber en bæredygtighed på stort set alle områder. Og den her situation, hvor man er tilpas udfordret, opstår så selvfølgelig så som resultat af to variable, der går op i en højere enhed, nemlig at den kompetence, man stiller op med i forhold til en given udfordring, og så de udfordringer, man står overfor. Og læg mærke til, at den kompetence, man stiller op med som elev, som lærer, først og fremmest er at give ro i maven og tryghed og sådan noget. Det giver ikke oplevelser i sig selv bare at være kompetent. Du er bare klar til udfordringen. Oplevelserne kommer, når du skruer op for udfordringerne. Hvis du skruer rigtigt op for dem, og skruer op, så du kommer ud af det underudfordrer op i, ud af kedsomhed og op i flow her, så har du en chance for at have det godt. Og faktisk, der hvor du har det rigtig fedt, og hvor folk typisk foretrækker at ligge, hvis ikke det er for farligt, det er op i overkanten her, hvor man er så udfordret, at man begynder at lave fejl. Det er der, det begynder at kilde i maven. Og børn ved, inden de starter i skolen, alle sammen, at et truet barn er et glad barn. Det ved I også. Et truet barn er et glad barn. De ved, hvis man er 4 år gammel, og far kaster en op i luften, ikke? Lad os sige, han er hjemme på besøg eller noget, ikke? Og så man lige forestiller sig, at man hænger der og kigger ned på far og fryser billeder og spørger, hvorfor er det egentlig sjovt at hænge der? Så er noget af forklaringen selvfølgelig, at man ikke er helt sikker på, at han griber en igen. Det er en hårfin balance, fordi man jo bare skal tabes en gang på køkkengulvet for ikke at vi kastes op af far lige med det samme igen. Men alligevel, vilde lege har det på samme måde. Tivoli, hvorfor vil vi op i det der monster af en dæmon, ikke også? Jamen, det er jo dødsangst, ikke? Nu med HCL, det er faktisk fedt, ikke? Vi bliver lige trukket lidt ekstra deroppe af, men fordi der er HCL på, ikke, så kan vi komme derud, hvor vi ikke har været før. Super fed oplevelse. Og vi glemmer det tit, det der med, at et truet barn er et glad barn. Men børnene ved det, inden de kommer i skole. De ved det, inden de kommer i skole, og vi bør huske på det hele livet. Børn laver samtidig sådan et eksempel. Forestil dig for eksempel, du er frivillig fodboldtræner for mikroputter,
6 år gamle børn, der ikke har startet i skolen endnu, og som har haft en god barndom. Forestil dig, du er deres fodboldtræner. I træner om torsdagen, spiller kamp om søndagen. Og så forestil dig, det er søndag, og nu kommer de små mikroputter, og de er kede af det, fordi de tabte 17-0 til Borup siden sidste søndag. Der var også nogen, der grinede og sådan. Og nu er de bange for, at det skal ske i forhold til Vemmelev. Men du har været på kursus i det der positive. Så du giver dem den der med børn. Jeg ved godt, det var ikke særlig sjovt sidste søndag. Men ved I hvad? I dag behøver ikke at være bange for. Ved I hvad? I dag har vi aftalt, det er jer, der vinder. Mm. Så uanset hvor mange diagnoser, man kan nå at mobilisere som 6-årig, så vil man vide, det er træneren, der er syg her. Fordi det kan godt være, det ikke er sjovt at tabe 17-0, men det er sgu da endnu mere ydmygende for sejren for ærende. Og hvad? Come on, træner. Ikke? Vi er 6, ikke? Eller forestil jer, at I skal lære førsteklasserne at spille computer. Og så siger de der søde førsteklasser, at I kan bare gå i gang, for I kan være helt trygge. Man kan ikke dø på den her bane. Ikke? Så var alle drengene i hvert fald rakt deres ADHD-fingre op og siger, må vi så ikke gå en level op? For det er altså ikke sjovt, hvis ikke man kan dø. Ikke? Forestil jer, hvor ulideligt det vil være at spille bold og vide på forhånd, man havde vundet. Eller spille computer og vide på forhånd, man ikke kunne dø. Ikke? Det vil svare til at komme på arbejde i morgen og vide på forhånd, at det blev en god dag. Puha. Ja, sådan tænker vi ikke altid. Nej, fordi den der fryd ved den forandring, der ligger i at hele tiden prøve grænser af her og opleve, at det kilder i maven, den ofte ikke har overlevet mødet med den kommunale evalueringskultur. Den kommunale evalueringskultur fyldt med røde streger og pinligheder og social stigma, hvis ikke du er perfekt. Og dem skal man ikke have ret mange af de der oplevelser før, at den... Man bliver fobisk over for at stille sig op på en scene, eller sige noget, de andre ikke er enige i, eller på en eller anden måde skille sig ud som unik. Og hvorfor man så lægger sig herned og fedtspiller i stedet for, så bliver man da ikke til grin eller fyret i hvert fald. Men det er en høj pris at betale for at få lov til at kede sig, at man ikke længere har det super fedt, ikke længere lærer optimalt, ikke længere er så kreativ, som man nødvendigvis vil være oppe i overkanten af det der. Og når jeg skriver godt arbejde heroppe, så er det fordi... Det gælder både for elever og voksne, og os alle sammen selvfølgelig. Så er det fordi, hvis man oplever og kan få lov til at gøre det, man er god til, og få lov til at trykke den af på en måde, der er meningsfuld og sådan noget, så vil man selvfølgelig også indirekte opleve, at omgivelserne er gode mod en selv. Og der kan vi bare se på alle mulige studier, at hvis omgivelserne er gode mod dig, så er du tilbøjelig til ikke at male graffiti på deres garage til gengæld, men opfør dig ordentligt over for dem også. Den der reciproke gensidighed, den ser ud til at være universel. Så hvis man først kender en, har mødt en, har dannet venskab, så er det meget sværere at være ondskabsfuld over for hinanden bagefter. Og man vil opleve, at systemet er godt mod en, hvis man får lov til at lære det der. Ja, og endelig så kunne jeg så sige, at prøv at lægge mærke til det her, hvis man skal sammenfatte det. At den her flow-tilstand, den indebærer, at man er indre motiveret, ikke også? At man bevarer... eller hvad hedder det, det bærer lønnen i sig selv, det gør livet lettere at leve, ikke? Det gør en lyst til at lære at skabe mere, det er ekstremt lærerigt, det er kreativt, og så at det er socialt inkluderende af flere grunde, fordi en måde, at det er socialt inkluderende på, det er, at hvis du har en elev, som er i flow, så er eleven også velfungerende, og det vil sige, ud af tilsætte ud til, at eleven er bedre integreret, end vedkommende ellers ville være, og i og med, at eleverne er velfungerende, når de er i flow, så vil de også med større sandsynlighed lægge op til vække interesse i omgivelserne, så man kan forvente flere sociale invitationer fra omgivelserne. Det er også en form for inklusionsdynamik. Det er meget svært at argumentere mod, at det ikke skulle kunne lade sig gøre det her, og derfor vil jeg bare slutte af med at vise jer de her 6 principper for, hvordan man kan skabe flow, og nogle af jer kender det, mange af jer kender det sikkert i forvejen, men jeg nævner det bare alligevel. Det er 6 principper for, hvordan man kan optimere sandsynligheden for at få mange af de her meningsfulde, lærerige, nydelsesfulde oplevelser i undervisningen og i arbejdet. Og det er principper, som man kan bruge i alle livets forhold, og som man finder så generelt i forskning, at man sammenligner det med at gå oprejst. Det er lige så naturligt at organisere sig efter de der principper for mennesker, som det er at gå oprejst. Det er en del af opskriften på en god leg, det er en del af opskriften på et godt arbejdsmiljø, og det er en del af opskriften på enhver sportsgren, alle computerspillene,
og også det gode arbejdsliv. Og en vigtig pointe er her, når vi så snakker reform og udfordringer og pres osv., det er, prøv at lægge mærke til, at alle principperne understøtter både top-down i den forstand, at de understøtter, at man når det, man sætter sig for, og bottom-up, det vil sige understøtter, at man når det, man sat sig for, ved at optimere folks selvregulering, styrkebasering og vækst i forsøget på at nå det. Og principperne er bare, det første det er, at der er gode muligheder for selv at tage initiativ og styre sig selv. Bottom up, ikke? Du skal ligesom selv være chauffør i dit liv. Ikke? Du skal have en dagsorden, når du møder frem til undervisningen, hvis du skal have klæbehjerne osv. Men du skal lige huske, at de andre skal være der også, og man er jo et ansat til det, man er ansat til osv. Har et ansvar for omgivelserne, det er både de andre og mig. Konkrete mål vil typisk være gode for humøret. Folk har det bedre, hvis de har mål og med i tilværelsen, end hvis de er fuldstændig desorienteret. Men mål må ikke virke forudsigelige. De skal først og fremmest give rammer, som åbner for uforudsigelighed, fordi fryd for andre og monotoni er oplevelsesløs. Jamen, vi vil gerne garantere politikerne, at de kan læse efter anden klasse eller et eller andet. Jamen, det er også et nobelt mål, men vi må for guds skyld ikke være sikre på at nå det. Ej, det lyder altså for pædagogisk. Jamen, så prøv lige at tænke over det her igen. Og hvad vi ønsker for vores egne børn. Man kan så glæde sig over, at hvis vi ikke ved det på forhånd, hvis børnene ikke ved, eleverne ikke ved, hvordan det går i fodboldkampen på forhånd, så gør de så meget mere umage, end de ellers ville gøre. Og dermed øger de faktisk sandsynligheden for høje præstationer. Nå. Den ene banalitet efter den anden. Regler er vigtige, bare de ikke bliver for store og byråkratiske, så de kommer til at stå i vejen for, at vi når vores mål. Vigtigt med den der fleksibilitet, ikke mindst når vi snakker undervisningsdifferentiering også, men det er kun en lille del af det, alt det andet er lige så relevant for undervisningsdifferentiering, at man ikke tvinger elever til at være overudfordret eller underudfordret i længere tid ad gangen. De bliver syge af det. Man skader eleverne af det. Det er ikke asbest, men det er snigende sygdom. Det tager lidt længere tid, inden det går helt galt. Så det er vigtigt, at man kan evaluere, og at det foregår på en måde, som er bæredygtig, som ikke bliver skræmt fra evaluering. Det indebærer for eksempel, at man ikke ydmyger elever i evalueringsprocesser, fordi social ydmygelse er nogenlunde det mest skræmmende, man kan opleve. Så hvis man bliver evalueret på en måde, som er skræmmende, så vil man gerne holde op med at evaluere. Omfanget af den problemstilling bliver tydelig, når man tænker på, at vores sanseapparat er et stort evalueringsapparat, og forestiller sig, at man slukker for det. Og endelig skal man kunne koncentrere sig. Alle de fedeste oplevelser i livet er fordybet, så man skulle gerne kunne fjerne distraherende faktorer, så det er muligt at koncentrere sig. Fjerne distraherende faktorer, ikke for at skabe monotoni og mekanisk stillstand, men for at skabe bevægelse, psykisk bevægelse, glæde ved læreprocesser, så man når længst. Og en sidste pointe kunne så være, at prøv at tænke på, at alle de fedeste oplevelser i livet, stort set uden undtagelse, er kendetegnet af, at man er fuldstændig fordybet og bevæget i det. Og dermed også koncentreret om det, og ikke distraheret. Og sammenholde det med, at stort set alle de unge mennesker er tvunget til at have sådan en her på sig 24-7, for ikke at socialt ekskludere sig selv. Prøv at lægge mærke til, hvor frigørende det vil være at lede på en måde, som forbyder dem at være distraheret i undervisningen, ved at tvinge dem til at lukke den der en gang imellem, så de kan være der for hinanden også. Tak for jeres opmærksomhed, og held og lykke med det hele. Jeg ved, vi ses ned ad vejen i forskellige sammenhænge igen, og ser frem til det. Tak skal I have.